Goddag, jeg hedder Anders. Jeg vil i dag lave en brugeranmeldelse af Delonghis kaffekværn model KG79. Her er den så. Jeg har haft min kværn i et halvt års tid nu. Jeg er rigtig glad for den. De features, jeg godt kan lide ved den, det er, at den har reservoir i toppen til hele bønner. Den har en beholder i forneden til de malede bønner. Jeg kan lade den stå med hele bønner i og trække den ud af skabet og bruge den, når jeg har brug for det. Den er ufattelig nem at indstille og kan kværne kaffe til stort set samtlige af de traditionelle bryggemetoder. Jeg vil nu lige kort demonstrere, hvor nem den her er skillet i hoveddele, og dermed også, hvor nem den er at vedligeholde. Beholderen til de malede kaffebønner sidder her i bunden. Der er et låg til, og der er et lille sliskehul, hvor bønnerne bliver sprøjtet ud i beholderen. Reservoiren sidder heroppe foroven. Der er et låg, det er bare at hive det af. For at åbne op ned til selve kværnen, sidder der toplågen her, det er bare at dreje den helt ud til den ene side, så kan man løfte den op. Og nede i kan vi se selve kværnen. Den er nem at samle igen. Ned med den. Og dreje på plads. Jeg kan bønner i. Låg på igen, det er vigtigt lige for at trykke. Ellers så kører kværnen ikke. Og beholder den igen. Vi er nu klar til at kværne bønner til vores kaffe. Indstillingen af kværnen foregår meget nemt. Vi starter ud på siden, hvor vi kan vælge mellem fin, medium og kors til henholdsvis espresso, filtermaskinen og stempelkanden. Det er trinløst indstilling af grovheden af de malede bønner. Vi stiller over på filterkaffe, som jeg normalt drikker. På fronten kan jeg indstille, hvor mange kopper jeg vil have. Vi indstiller til 6 kopper, det svarer til en stor stempelkande. Så er det ellers bare at sætte stikket i og trykke på on-off-knappen. Den slår selv fra, når den har kværnet den mængde bønner, den skal. Fordelene ved en kaffekværn frem for en traditionel mølle er åbenlyse. Du har reservoiret ovenpå, som opbevarer bønnerne for dig. Den er meget nem og hurtig at indstille. Tryk på en knap, og så har du friskværnede bønner til en frisk kop kaffe. Hele konceptet med at have friskmalede bønner, hver gang man skal have kaffe, er essentielt for en god kop kaffe. Har man ikke prøvet det endnu, så kan jeg kun sige, kom i gang, for der er en verden til forskel. Jeg håber, det var nyttigt for dig. Jeg er i hvert fald glad for min kaffekværn.